Ja, det. Det kører godt. Bare det var mig, der kunne det. Ja, det kører. Vil du prøve? Nej, tak, jeg kan desværre ikke. Bare, jeg vil rigtig gerne. Bare der var nogen, der kunne opstille sådan noget. Ja, det håber vi også, at der er nogen, der kan. Ja. Jamen i dag vil jeg gerne spille et spil, som jeg har spillet meget før i tiden, når jeg kigger op 2. Problemet er bare, at jeg kan ikke bruge mus til spillet. Man skal bruge joystick. Tastatur. Det er et problem. Så rent faktisk det spil, som jeg har spillet så meget før i tiden, da jeg kunne bruge mine hænder. Det kan jeg ikke spille mere, fordi at det kræver joystick eller tastatur. Og det er et gammelt Amiga-spil, hvor jeg har sådan en emulator, jeg kan downloade, og så kan jeg spille spillet, hvis jeg har haft et joystick.